Hej, jeg hedder Lene, og jeg kommer fra Stof & Sy i Skanderborg. Nu skal jeg vise jer endnu mere smart strikkegejl. Der er ikke noget bedre end lækkert værktøj, og en lille sjov ny ting er denne her magnetiske halskæde. Det er Nitpro, der har lavet den, så den er udført i det lækre, bløde, lakerede birketræ. Og det smarte ved den er, at den er magnetisk, så vi kan holde styr på vores strikkegrej, vi skal have lige ved hånden, når vi sidder og strikker. Lige her er jeg ved at strikke en ribstrikket nederdel, og jeg har brug for at få markeret min sidesømme. Så når jeg nu kommer herhen til, hvor jeg skal have min markering sat ind, jamen så har jeg den simpelthen lige her ved hånden, smut og sæt på. Og de forskellige ringe er i forskellige farver, så jeg nu har styr på, når jeg kommer til den gule, jamen så er det starten på min omgang, og når jeg er ved den blå, så er den modsat sidesøm. Men altså smart markeringer, som altså har en magnetisk effekt, så vi har styr på dem her, så ikke de ender nede i sprækken i sofaen. Og i sættet med kæden her, der er det leveret i sådan en lille taske, og der får vi samtidig forskellige hjælpepinde med, til når vi skal strikke snoninger. De her forskellige typer af hjælpepinde kan bruges i den forskellige type snoningsstrik, vi har. Og alle sammen er selvfølgelig magnetiske også, fordi en hjælpepind bruger man måske kun på hver 8. omgang. Og jeg tror, flere af jer har prøvet at sidde og lede efter den der hjælpepind rundt omkring, fordi den når putser, inden vi når til at skal lave en snoning igen. Så super smart, at det lige hænger ved her ved hånden. Hvis man bliver bekymret for, om de her magnetiske nu fungerer sammen med andet end strikkepinden, så er det testet her, at der er altså ikke noget magnetisme i de metalstrikkepinde, vi fører, så de fungerer lige så fint på metalpinde som på træpindene. Så alt sammen leveret i en fin lille taske. Dejligt med noget lækkert strikkegrej.